Vincent van Gogh. I 1880'erne skabte han mere end 800 malerier. Hans liv var fyldt med smerte, såvel som glæde. Hans unikke stil og teknik har gjort hans malerier til nogle af de mest skattede i hele verden. Med hans egne ord vil du høre om hans liv og hans drømme. Nogle gange kom billederne til mig helt naturligt, uden anstrengelse, som i en drøm. Sammen med Musée d'Orsay og Van Gogh-museet tager denne film dig med ind i dette plagede genis forunderlige verden. Jeg malede dagen gul, svovlgul. Jeg malede uden ophold. Jeg ledte efter noget, der var klarere, altid klarere. Jeg var besat af denne klare, gule tone. Oplev Van Gogh, penselstrøg fra et geni på hans største lærred, på planetariets 1000 kvadratmeter store kuppellærred.